ude i Sejrebugten, hvor pigerne går nøgne rundt. De har runde former, og man kan se, de lever sundt. Over i Hvid, der er der Krammermarked. Hans Ole og Ebbe, de er lige startet. Turisterne kommer, nu er det sommer, så er det op på hesten, så er det ud i blæst. Og jeg ville ønske, at vi kunne få det så.